Du tror måske, Isabella kun i anførselstegn er fortælling. Det er det ikke. Der er, hvis du er lidt campingnørd, så er der mange spændende små ting. Og Tommy, nu har du lagt nogle nye spændende ting op her. Hvad er det her? Jamen, der kommer nye ting til hele tiden. Det her, det er den nye klikleje. Ja. Det vil sige et lys, som du lige sætter på dit fortæl. Lige til at klikke på tilstængerne her. Og den kan gå på de tykke stænger, den går på de tynde stænger, den går på det hele. Det er lidt smart. Der er 7 meter længde på. Der er en elektronisk dimmer her, så man kan skrue op og ned for den. Ja. Og så kan man lige tænde og slukke for den også. Nu skal vi se, om vi kører lidt ned. Så skruer man lidt ned for lyd. Yes. Og så kan man tænde, og man kan slukke. Bare med et tryk, ja. Og der er 7 meter læning som standard. Så den kan sagtens nå. Der er 220 volt adapter med, så den kører på 220 volt standard, som den er. Men og ledningsholder kan jeg se også. Ledningsholder til at holde dem, og som kan købes løs også. Ja. Hvis man har et cigaretænderstik, så kører den kun på 12 volt. Det vil sige, at autocamera, der kører på 12 volt, kan også bruge den på deres biler direkte. Det kræver bare en cigaretadapter, at man kan gøre det. Ja. Så det er lidt smart, at man kan det. Så lyser den lidt blå. Så ved du, der er strøm til den. Yes, det er den. Og så virker den. Det er jo lidt smart. Det er faktisk rigtig godt, ja. 350 kroner. Og det er LED-pærer, der ikke bruger noget strøm. 4,8 watt. Og det vil sige, det er ude, hvor vi ligger, er strømmen ikke gratis på den campingplads. Men 4,8 watt, det er lige med 0. Det er næsten ingenting. Så lad den bare brænde hele natten. Det ser jo godt ud, jeg har den hængende ude under mit udhæng på teltet. Og så er det lys på slottet om aftenen, når man kommer hjem. Det er jo herligt. Nå, det er rigtig godt. Ja, det er det. Men det er en rigtig god ting. Den kan man næsten ikke undvære, sådan en, kan jeg godt se. Det kan man ikke. Dem kommer vi til at sælge rigtig mange af. Eller et par stykker. Det er da fint, man kan placere den ved indgangen, for eksempel. Have lyset der. Man har måske fortællelampe på vognen, men det er jo kun enkelt lys. Lige ude på udhængsrøret uden over døren. Ja, det er oplagt. Ja, det er det.